Hun er god. Hej. Det er isklapper. Ja. I tågen. Det er mega. Det er også nice. Is. Hvad sagde du, var det den eneste klatring? Ja. Det er fedt. Det er mega fedt. Det andet, det er sådan lidt for hyggeligt. Ja, lidt for overskueligt og sådan noget. Ja, det er ikke så meget mig. Det vil jeg gerne lige slå fast. Ja, det herfra, så er det bare tøjt. Sejt lavet. Altså, det var jo ikke sådan svært, men jeg synes, det var lidt spændende. Ja, det kan jeg godt forstå. Og skal jeg nedvåbe, at vi lige kom så meget sammen lige der. Ja. Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er sejt. Men det er godt at bruge også det der med at grave ind. Ja. Ja, det skal man gøre, når isen er sådan der, fordi ellers så holder det ikke rigtigt. Hvis det bare er sådan noget sneis, man ser dem ind i. God det tur. Nu er det fedt. Nu er det klatring. Thank you.
Hvordan kan det her? Grøn Patricia. Patricia? Ja. Den er meget varm. Ja. Den er virkelig... Den er sådan en lille rullekebab. Den er kebaben. Der er lige kommet ud af... Der... Hvad hedder den? Den er blevet lukket af. Ja, det er desværre ikke et IR-kamera, så jeg kan ikke se varmen. Det er virkelig dejligt. Jeg er glad for, at vi sover herude. Ja, det er meget fint.